Slangerup Slangerup er en af landets ældste byer. Der lå allerede i 1000-tallet en kongsgård ved et vigtigt indpas på strækningen mellem Helsingør og Roskilde, og omkring kongsgården etableredes en kirke og et kloster. Middelalderbyen Slangerup omtales som købstad i midten af 1200-tallet, og den fik forskellige privilegier i de følgende århundreder. Byen havde dog svært ved at fastholde oplandshandlen, og den udbredte ulovlige bondehandel langs fjorden gjorde det ikke nemmere. Allerede i 1500-tallet var Slangerups trafikale betydning forbi, og det gik stærkt tilbage for byen. Købstaden 1536-1850 I 1569 blev Slangerup frataget sine købstadsrettigheder, og det var meningen, at borgerne i stedet skulle befolke Frederik II's nye by, Hillerød. Forsøget blev dog ikke nogen succes, og byen fik sin købstadsstatus tilbage tre år senere. I 1600-tallet fik borgerne lov til at bruge Frederikssund som havn men den lille losse og lavede plads to hurtigt føringen over den gamle købstad. I løbet af 1700-tallet blev Slangerup desuden herret af flere katastrofale brænde, og købstaden blev endelig i 1809 frataget sin købstadstatus, der i stedet overgik til Frederikssund. Stagnation Slangerup var herefter formelt en landsby med landbrug som vigtigste næringsvej. Det betød, at indbyggertallet stagnerede, og at der ikke rigtig kom gang i industrialiseringen før 1900-tallet. I slutningen af 100 levede næsten halvdelen af befolkningen af landbrug. Industribyen 1900-1970 i 1904 åbnede landets ældste automobilrute på strækningen Slangerup-København, og i 1906 fik byen jernbaneforbindelse til hovedstaden. Byen var dog stadig frem til midten af 1900-tallet en forholdsvis lille by, og det var landbrug, der fortsat prægede erhvervsstrukturen. Fra midten er 100 sat en kraftig vækstperiode ind, hvilket især ses i indbyggertallet, som blev næsten firedoblet fra 1950 til 1976, fra ca. 1300 indbyggere til omkring 5000. Efter industrien 1970 til i dag. Væksten fortsatte ind til midten af 980-erne, hvorefter den dog aftog noget, men der var stadig en positiv udvikling, så der i 2004 var 6562 indbyggere i byen som man ser i langt de fleste andre byer i denne periode, fortrænger serviceerhvervene industri og handel i erhvervsstrukturen. Handel og transport er dog fortsat en stor erhvervsgruppe, hvilket kan skyldes, at Slangerup er blevet en mere og mere integreret del af hovedstadsregionen. Denne placering betyder desuden en stor til- og frapendling med de omkringliggende kommuner. Slangerup mistede sin kommunale administration med strukturreformen i 2007, hvor Slangerup Kommune blev delt mellem de to nye kommuner Frederikssund Kommune og Hillerød Kommune. Subscribe on my YouTube channel. Så du ikke går klip af video som dette.